Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Rieger. Her vil fat i en rigtig smart herresko, lavet i grå oskin, og så har den blå og hvide detaljer på. Stikningerne er hvide, der er blå snørebånd, og der er lidt blåt rundt omkring. Super smart. Der er skindæksål indeni, tekstilfor i siderne, og så har den bløde, fleksible såler, som egentlig ikke rigtig vejer noget. Så en rigtig let og lækker sko. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig, eller kig forbi.